der fører. Så skal vi se italieneren Vanessa Ferrari igen. Verdensmester i mange kamp. Bronzevinder fra den forskudte barre. Og der skal I altså lægge mærke til, hvor hurtig og eksplosiv en lille gymnast vi ser her. Der er virkelig fart over feltet. Jeg starter altså med en dobbelt med dobbelt. Et svært moment, som hun står fuldstændig perfekt. Ja, så kører hun videre med en dobbelt med helt. Det ser meget nemt ud. Trippelskrue. Lille hop, men hun holder sig inden for det hvide felt. Her skulle hun altså have været 3 gange rundt i pirouetten, men kommer altså ikke helt rundt. Ja, jeg slutter som gerne af med en dobbelt pikeret, meget veludført. Flot øvelse af Ferrari.